Mød Anne. Hun vil så gerne have den nyeste iPhone, så hun søger på nettet og finder bitandbuy.dk. Bitandbuy.dk er et splinternyt auktionskoncept i Danmark. Her er kun nye, lækre produkter på auktion. Hun køber en budpakke med 100 bud til 329 kroner. For hvert bud hun og de andre brugere lægger, stiger hammerslagsprisen med 8 øre. Så går auktionen ind i forlængelsesperioden. Hver gang der kommer et nyt bud, forlænges sluttidspunktet med 45 sekunder. Når auktionen er slut, kan den, der har afgivet det sidste bud, købe produktet for hammerslagsprisen. Desværre blev det ikke Anne. Men hvad så med de penge, hun har brugt på bud? Er de så ikke tabt? Nej, for Anne kan nu købe iPhonen til leverandørens vejledende udsalgspris minus det beløb, hun har brugt på bud. Så Anne har ikke mistet noget. Jens har brugt 3.200 kroner på bud og vandt desværre heller ikke auktionen, men får derimod 3.200 kroner i rabat. Derfor er det risikofrit at byde på auktionerne hos bitandbuy.dk. Så hvad venter du på? Klik dig ind på bitandbuy.dk i dag. Psst, bliv abonnent.